Lars Elleby, du ejer løbeapoteket her i Aabenraa Løbeapotek. Du har sådan du er kendt ikke bare som apoteker, men også som hvad? Jeg er også nok kendt fra min medvirken i TV2's dokumentarserie, der hedder Årgang 0. Og det er så gennem min datter, at vi er med der. Så det bliver bragt 3-4 gange om året og følger fire små menneskers historie fra fødsel og indtil de bliver voksne. Hvad var det, der fik jer til at flytte til Aabenraa pludselig, Lars? Jamen det, der fik os til at flytte til Aabenraa, det var, at vi boede i Løgten Kloster, og vi synes, der skulle ske noget nyt i vores tilværelse. Og så var vi begyndt at gå til dans inde i Aabenraa, og fandt ud af, at det var altså en dejlig by med nogle dejlige mennesker. Og så var der, da løbeapoteket blev ledig, så synes vi lige, det lå til højrebenet, at det var det, vi skulle. Så vi har fået altiders arbejdsplads her, et firma, der er i god udvikling, og samtidig har vi også fundet vores drømmehus, og vi er rigtig glade for at bo her i byen. Godt. Du er så bare en af de her virksomhedsejere i Aabenraa Kommune, og oprindeligt så startede du jo ikke her, hvor vi står på Madevej i dag, vel? Nej, jeg startede med at være apoteker i Løgten Kloster, og jeg havde også 7 spændende år derude, bestemt. Men der skulle ligesom, jeg kunne ikke føle, at jeg kunne udvikle det, der var mere, som det var derude. Så hvis det skulle ske noget nyt, så skulle jeg søge noget, der var større, noget med et større udviklingspotentiale. Og der har vi været heldige at ramme plet med at få løbeapoteket her i Aabenraa. Men det var jo ikke det første sted, så vidt jeg husker, du startede her i Aabenraa. Var det ikke nede på Stortorv? Jeg startede i de gamle lokaler på Stortorv, og måtte erkende, at selvom det var et hyggeligt sted, men atmosfære, så manglede bygningen altså også noget udviklingspotentiale. Den var jo også i en tilstand, at der måske skulle smides flere penge i, end det kunne løbe for rente. Så derfor valgte jeg at flytte ned til den nuværende lokalitet, hvor vi ligger nu på Madevej, hvor vi så kan bryste os af at have Danmarks største publikumsrum, i det vi har et ekspeditionsareal på omkring 450 kvadratmeter til vores kunder. Vi har været inde i apoteket her, og vi kan jo se, det er jo ikke bare et apotek. Når jeg siger bare, så er det i citationstegn. Du har jo også meget andet i den forretning, er det ikke korrekt? Det er fuldstændig korrekt. Vi er meget inspireret af de apoteker, vi har besøgt i andre lande, f.eks. i USA, i England og i Tyskland. Vi har været så heldige, at vi er blevet rigtig gode venner med et apotekerpar nede i München, som driver 4 store apoteker med omkring 200 ansatte. Og Birgit Lauterbach, som hun hedder, apotekernes filosofi er, vi er først og fremmest apotek for de raske, fordi de syge skal nok finde vej ind til apoteket, uanset hvad. Og derfor vil vi gerne prøve at tillægge det hele et mere holistisk tankegang med, at vi kan altså mere end kun at kurere sygdomme og dårligdomme. Vi kan også gå ind og hjælpe folk med en bedre livsstil, sørge for at forebygge og sørge for, at man har det godt. Altså velnære og wellness er jo også nogle af de ord, som vi snakker om her i tiderne. Når vi har set de der film, Årgang 0, er det jo ikke kun dig, der er med. Det er selvfølgelig dine børn, man primært følger, eller dit barn, din pige, din datter. Ja. Du har jo også en ægtefælle, og så vidt jeg ved, så er hun præst. Er hun ikke det? Therese er uddannet som præst, og det vil sige, at hun kan fungere som præst indtil den dag, hun dør. Hun har så ikke noget embed for øjeblikket. Hun har valgt at lægge præstegærning på hylden, men har så stadig ret til at udøve præstegærning. Altså hvis de pludselig står og mangler en vikar, eller der er et forfald et eller andet sted. Eller hvis det er en konkret kirkelig handling, som nu vores børn blev konfirmeret i år og sidste år, der var det hende, der tog præstkjolen på og konfirmeret. Og tilsvarende har hun da også det håb, at hvis vores børn engang skal giftes, og skal giftes i en kirke, vel at mærke, at det er hende, der kan komme til at forestå vielsen af dem. Så hun har så valgt at dreje skuden 180 grader og blevet farmakonom, har været lærer 3 år hos mig, bestået sidste år med en fin eksamen, og er nu farmakonom og skulle se en del af den professionelle flok, vi har på apoteket. Og det var også ud fra det visende, hvis hun skulle være på apoteket, skulle hun også have kompetencen til at kunne være ligesom hos andre. Og det har hun så valgt at gøre. Og hun mener måske også nok, at det måske er vores herres mening, at det var meningen, at vi to skal drive det her apotek sammen, hvad vi så også gør. Med mig som skipper og hende som kyndig rorgænger. Nå, det er dig, der er den øverste derhjemme. Jamen altså, et firma skal jo fungere med, at der er en chef, der er en, der tager ansvaret. Både har de spændende jobs, men også har de, skal tage de måske ikke altid så behagelige beslutninger omkring forskellige ting. Og det er altså mig, mine spinkerskuldre, og det er min derpå. Så vi har det rigtig godt sammen. Vi indgår som et godt marketing. Vi sparer meget omkring, hvad vi laver i apoteket, og finder en gensidig inspiration i hinandens tanker og idéer. Hvor mange er der ansat i sådan en virksomhed som Aabenraa Løbeapotek? Jamen, vi har jo været så heldige, at det er gået rigtig godt, siden vi startede. Så vi har stille og roligt fået øget vores medarbejdermængde, så i dag er vi over 20 ansat på apoteket. Med alt, altså alt fra, skoleelever, og så til de professionelle og ikke faglærte.
Vi har desuden også påtaget os et socialt ansvar i det, at vi fungerer som praktikplads for folk, der er i jobprøvning, enten til et skånejob, eller simpelthen for at komme ud af arbejdsløshedskøen. Og der har vi også nogle solstrålehistorier i det, at vi har foreløbig 3 medarbejdere, som vi har fået ansat efter prøvning. De har været praktik hos os. Vi har fundet ud af, at det var fantastisk gode mennesker, og det var noget, der var værd at bygge på. Og der er 3 af dem, vi har fået ansat på apoteket. 1 som elev og 2 i faste stillinger. Altså, I tænker op på den sociale side af sagen? Vi er en del af lokalsamfundet her. Vi har også en forpligtelse til at sørge for, at alle kan få en chance, hvad enten det er som almindelige medarbejdere, eller nogen, der har nogle særlige behov eller udfordringer, som gør, at det skal tilpasses på en anden måde. Jeg ser først og fremmest på det hele menneske. Er det noget, der kan bruges i den sammenhæng her? Er det noget, der, hvor man går godt i clinch? Og så er det, vi kan gå videre derfra. Og det har vi heldigvis haft rigtig mange gode oplevelser med, og haft et godt samarbejde både med Aabenraa Kommune og andre steder. Lars, du sagde, at nu var det gået rigtig godt, og det er jo skønt at høre, men du har også været frem i medierne med, at du havde det lidt dårligt, ligesom så mange andre borgere. Jeg havde nogle personlige skuffelser, både på det professionelle og personlige plan, for ja, det er efterhånden 2 års tid siden, som gjorde, at på et tidspunkt så hoppede kæden af for mit udkommende, og jeg blev nødt til at sige, at jeg skal altså have noget hjælp. Og der fandt jeg heldigvis god hjælp og styrke, både i min egen familie og i vores medarbejdere og vores gode venner, men tog sig også imod den professionelle, jeg kunne få i form af nogle psykologsamtaler og anden hjælp, jeg kunne få. Og det var godt, at der var et netværk, der sagde, det her det går ikke, kammerat, du skal op på hesten igen, og vi skal gerne hjælpe dig. Og så var du også uheldig med en medarbejder, har du fortalt til Jyske. Jamen, jeg har været uheldig med 2 medarbejdere. Jeg har haft en medarbejder, der var en tyv, og så har jeg haft en medarbejder, der var en bedrager. For at sige det ganske kort. Og, jamen, de har jo så fået, skal vi sige, den sanktion, at de ikke, skal vi sige, den ene er jo, har jo ikke mulighed for at få arbejde på apotek igen, fordi det er jo en lille branche, vi kender hinanden, og den anden, hun måtte flytte fra byen her i Hurhaj Hast. Lars, du har jo lige rundet et, kan vi sige, et, at du er blevet voksen, rigtig voksen, med 50 år. Ja. Det er ikke så mange dage siden. Tillykke med det, og hvad skal der så ske fremover? Du fortsætter her med den rive udvikling på apoteket. Altså, vi er så glade for at bo i Aabenraa, så min næste tidshorisont, det hedder de næste 17-20 år, der skulle jeg gerne være apoteker her, og udvikle mit firma endnu mere, og så til den tid sige, jamen så har jeg forhåbentlig en biks, der er nogle nye friske kræfter, der kommer og overtager til den tid, og jeg kan gå i gang med min tredje alder til den tid. Men det er jo mange år endnu, og jeg har det godt, både fysisk og psykisk, så jeg glæder mig hver dag, når jeg vågner til at stå op for at gå på arbejde. Og din kone er også glad for at være på apoteket? Therese er også rigtig glad for at være på apoteket, og det er simpelthen vores hjerteblod, vi har her. Og når du så en gang til sin tid ikke vil mere, så kunne det jo godt være, at du har et par børn, der måske er interesseret i det. Altså, vores børn er meget interesseret i, hvad der foregår på apoteket, men det er ikke nok den vej, de peger ind uddannelsesmæssigt. David, vores søn, vil gerne inden for enten finansverden eller læse statskundskab. Han går faktisk med en lille politiker i maven, som han er formand for elevrådet op på Kongehøjskolen og sidder også i kommunens skoleudvalg og synes, det er rigtig spændende. Rachel, hun har meget interesse inden for medieverden. Hun skal i erhvervspraktik i næste skoleår hos Spillebladet, så det er jo også lidt spændende at se, hvad det kommer afsted der. Men hovedsagen er jo, at børnene skal ikke presses til at vælge noget. De skal vælge en uddannelse, som de selv brænder for, og det er jo vigtigt, at man gør det. Det andet, det bliver man ikke lykkelig af. Tak skal du have, Lars, og held og lykke fortsat. Selv tak.